Nej, hvor er det godt, vi fandt noget mad. For jeg er blevet rigtig godt musesulten. Jeg elsker at gnave i kogler og spise frøene. Ja, de smager bare så godt. Har du smagt en kogle? Nå, nej. Ja, du spiser jo ikke kogler, for du er jo ikke en mus. Men hvad spiser du så? Til når jeg har gnavet skællene af koglen og spist frøene, er der ikke meget tilbage. Ja, der er kun stilken på koglen. Jeg tror lige, jeg æder en til. Prøv, om du kan finde en kogle i skoven. Min mave, den er fuld af koglefrø. Jeg er bare så mæt. Jeg tror, jeg er kommet til at spise for meget. Puha, jeg orker ikke at løbe. Skal vi ikke bare gå? Har du fundet en kogle?